Velkommen til Nordvestfoder. Kom med indenfor. Vi har mange forskellige spændende produkter, og dem vil jeg gerne vise jer lidt mere omkring. Vi har et rigtig godt udvalg af foder og tilbehør til dine kæledyr. Vi har også foder til heste og andre hobbydyr, for eksempel får, høns, kaniner osv. Mangler du produkter til hus og have, så har vi helt sikkert det, du står og mangler. Det kan være frø, det kan være gødning, det kan være redskaber. Her til den kolde tid har vi træpiller og træbriketter, der kan afhentes i butikken, eller vi kan selvfølgelig levere hjemme hos dig. I Thyholm-butikken har vi ind- og udlevering af pakker fra PostNord. Hej, mit navn er Mette, og velkommen til butikken her i Vestervig. Kom med ind. Vi har nogenlunde det samme udvalg af varer her, som vi har i butikken på Thyholm. Alle varerne kan ses og bestilles på vores hjemmeside, så til levering enten her eller der. Prøv at se. Her i området har vi rigtig mange biavlere, og vi har simpelthen derfor valgt at fokusere på at have et bredt og godt varelager til bifolket. Så er du biavler, så kom ind og se. Vi har garanteret det, du kan bruge, eller står og mangler. Her ved vores Vestervig-afdeling har vi tankstation med benzin og diesel. Den største del af Nordvestfoder, det er handel med landbruget. Vi behandler en stor del lokalt producerede høstafgrøder her, både økologisk og konventionelt. For eksempel hestebønner. Er du planteavler, og er du interesseret i en tryg og god handel, så er du velkommen til at kontakte os allerede i dag.